Kære alle sammen. Kære teatermarister og kære rotter. Når vi i aften står her og kigger tilbage på det år, der er ved at gå på held, er det med både stolthed og, for at være helt ærlig, en vis form for forundring, at vi kan konstatere, at 2024 på mange måder har været et helt andet år end det foregående. For hvad har vi egentlig oplevet? Hvad har vi opnået? Hvad har vi fejret? Jeg tror, vi alle ved svaret på det. Det har været et år med både kunstnerisk dybde og en usvigelig evne til at omfavne livet på måder, som måske kun teatermageriet og ikke mindst rottehullet kan forstå. Det er ikke hver dag, man kan sige, at et fællesskab som vores både har udforsket det fineste af teaterkunsten, og på samme tid fået løse tøjler til at være, lidt mere rowdy, end selv vi havde forestillet os. For 2024 har i sandhed været et år, hvor vi har omfavnet livet på det vilde, uhæmmede måde. Vi har haft orgier af idéer, og bare orgier, nøgendanse, og lad os ikke glemme de forrygte feststemninger, der har været med til at definere året. Ja, vi har været liderlige i vores glæde, vi har været festlige i vores hjerter, og vi har ladet vores indre rotter komme til udtryk på måder, som de færreste vil turde drømme om. Og selvom vi måske har leget lidt med det vilde, har vi ikke glemt, hvad der egentlig betyder noget. For midt i alt den ekstatiske fest og de uforglemmelige stunder, har vi også haft tid til at vise hinanden den kærlighed og støtte, som er kernen i vores fællesskab. Vi har haft det sjovt, og vi har været rowdy, men vi har aldrig glemt, hvad det betyder at stå sammen. I både glæde og latter, og ja, måske også i nogle lidt mere tvivlsomme øjeblikke. Det er her, vi virkelig har set, hvad fællesskab betyder. Et sted, hvor vi kan være os selv, uden forbehold. Men lad os nu tage et skridt tilbage og reflektere over de episoder, der virkelig har sat deres præg på os. Som da vi i forbindelse med årets forestilling Heks udtrykte vores dybeste fascistiske tendenser i rollen som Vestbyen. Med store dramatiske øjeblikke og en humor så mørk, at den næsten kunne have fået os til at tilmelde os et politisk parti, fandt vi stadig tid til at spise på den eksklusive restaurant Xingfu. Et sted, der for sine prisvenlige måltider bestemt er at betragte som en kulinarisk oplevelse. Og så var der den skønne sommerfest, som vi alle husker. Ikke kun fordi vi forvandlede os til festens ubestridte mestre, men også fordi vi kunne stå sammen og konstatere, at 2024, ganske ligesom 2023, stadig havde en hel del bøfknæk i sig. Og det, kære venner, vil vi nok aldrig blive helt fri af. Og lad os være ærlige. Når vi står sammen som rotter, kan vi lige så godt omfavne det. Og når vi alligevel er i gang, kan vi lige så godt tage fat på sætningen. Vil du kigge mig i numsen? Jeg vil kigge i dit skred. Som blev et uundgåeligt mantra for vores fællesskab i år. For hvorfor ikke? Det er nemlig dette, der minder os om, at vi ikke kun er teaterfolk. Vi er mennesker, som skal gøre noget anderledes. Noget uforudsigeligt. Noget, der bringer os tættere på hinanden. 2024 var også et år, hvor vi omfavnede de mere absurde sider af livet. Hvem kan glemme, hvordan vi fejrede vores venskaber med vores casinovenner fra Gaventa, hvor vi lavede et madteater så fantastisk, at vi stadig er ved at finde ud af, hvordan vi egentlig kom til at få det til at fungere. Vi drak, vi spiste, vi legede, og vi gjorde det hele med en sådan livsglæde, at selv fra Paris til Berlin ville de kunne høre vores latter. Og skulle de være i tvivl om, hvad der virkelig gjorde det til en fest? Jo, der var selvfølgelig også den uforglemmelige sætning, der gik hen over hele natten. Drink the cup, eat the cup, flip the cup. Ja, vi var i den grad i festens magi. Jeg vil også nævne vores tid på sommerlejr, hvor vi alle fandt ly i skyggen og drømte om, hvordan vi kunne lave den ultimative vikingefest. En fest, der, ganske som vi har lært det i teatermariet, hurtigt blev forvandlet til et storslået mesterværk.
En fest, der ikke kun handlede om at drikke mjød, men om at være et fællesskab, der kunne skabe magi, uanset hvad vi havde i hænderne. Det var et udtryk for vores sande natur. Der er intet, vi ikke kan opnå, når vi arbejder sammen. Og når vi lider lige af rowdy, ja, så spiller det hele lidt bedre. Så lad os nu tale om noget, der virkelig har været et skift i vores lille rottehulsverden. Vi, kære venner, er blevet de ældste. Vi har set på de yngre generationer, som måske, og kun måske, har grinet lidt af os og undret sig over, hvordan vi må have overlevet alle de fester og sjove stunder. Og det må vi da ærligt sige. Vi har måske ikke altid vidst, hvad det ville indebære, men vi mødte det med åbne arme. Og ganske lidt frygt. For hvad betyder det at være de ældste, hvis ikke at vi har opnået det, vi har længtes efter? Ansvar, venskaber, kærlighed og selvfølgelig det faktum, at vi nu er dem, der er med til at vise vejen. Vi har ikke kun accepteret vores nye rolle, vi har omfavnet den med den største entusiasme og den uforbeholdne vilje til at vise, at vi er klar til at leve. Og med samme vilje til at fortsætte med at feste og grine sammen. Og selvom vi har haft de uforglemmelige fester og episoder, som uden tvivl vil gå over i rottehullet historien, skal vi heller ikke glemme, hvad der gør os stærke som fællesskab. Den kærlighed og den samhørighed, vi har opbygget. Vores weekendture, de festlige aftener med dans og leg, de rørende taknemmelighedsrunder. Alle disse øjeblikke minder os om, at vi ikke bare er et teaterhold. Vi er et sted, hvor vi støtter hinanden, hvor vi elsker hinanden, og ja, hvor vi finder glæde i selv de mest uventede øjeblikke. Og så, kære venner, ser vi frem mod det kommende år og vores allerførste forestilling uden for Teatermejeriets trygge rammer. Et stykke om kærlighed. Det er en rejse, der allerede er fyldt med både spænding og nysgerrighed, for vi ved, at det vil udfordre os på måder, vi ikke helt kan forudse. Vi skal prøve grænser af, både som kunstnere og som mennesker. Vi skal dykke ned i de følelser, vi måske har undgået at udforske, og det kræver mod, og det kræver samarbejde. Vi skal arbejde tættere sammen end nogensinde før. Og som altid er det det fællesskab, vi har, der gør det hele muligt. Vi ved, at det bliver både rørende og forvirrende, sjovt og skræmmende. Men én ting er sikkert. Det bliver fantastisk. For det, vi skaber sammen, er altid noget helt særligt. Og vi er klar til at give vores hjerter og sjæle til denne forestilling. Så lad os tage skridtet sammen, trygt og våget, og skabe noget, der virkelig viser, hvad kærlighed og fællesskab kan være. Så lad os skåle for 2024, for det år, der har givet os både latter, kærlighed og de fineste, mest sjove øjeblikke. Lad os hilse det kommende år med åbne arme og det mod, som kun vi, som en del af dette vidunderlige fællesskab, kan have. Vi er rottehullet. Vi er Teatermejeriet. Og vi er klar til alt, hvad livet bringer. Godt nytår, kære rotter. Må rottehullet for evigt bestå.